Vi er passeret 1. januar, og i den anledning har vi inviteret borgmester Sofia Osmani til en lille samtale omkring de 10 år, som hun har siddet som borgmester. Og det har vi gjort nede på den grønne legeplads, og det er således, at det er en af de ting, der er sket inden for de sidste 10 år, det er, at vi om Sorgenfri Handels- og Borgerforening har fået lov at låne huset, så det ikke bare står tomt, når den her børnehave ikke benytter det. Så derfor er det en rigtig god ting, at vi nu kan lave det hernede. Jeg skal i hvert fald lige starte med at sige tillykke med de 10 år. Jamen, tak skal du have. Ja. Og jeg har jo regnet ud, at når du har siddet denne periode ud, så har du siddet 24 år i kommunalbestyrelsen, og halvdelen af den som borgmester. Ja. Og der kunne jeg da godt lige at starte med at høre, om det er sådan, at du er interesseret i for eksempel at overgå Poul Finneberg, som sad der i 20 år, eller du har andre planer foreløbig. Jeg ved godt, det kan være svært, fordi du har sikkert et godt job som borgmester, men er det sådan, at du nu er du så moderne at abdicere på et eller andet tidspunkt, har tænkt dig at prøve noget andet? Eller er det indtil videre bare sådan, dit liv skal være? Altså, det er jo ikke sådan, at jeg er gået ind i det her og tænkt, sådan, min ambition er, at jeg skal sidde så og så længe, eller jeg skal overgå nogle andre. Min ambition har været, at jeg skal sidde, så længe jeg synes, det er spændende, så længe jeg synes, jeg har noget at byde på, og så længe vælgerne gider at se på mig. For det er jo også en ret afgørende forudsætning. Man vælger jo ikke selv, hvor længe man har det her job. Det er jo et privilegie at få lov til at være borgmester, men man får jo kun lov til det, fordi der er nogle andre, der synes, man gør et fornuftigt stykke arbejde. Ja. Så indtil videre er jeg rigtig glad for mit job. Jeg synes, det er super spændende. Jeg synes, det har været 10 fantastiske år. Jeg synes, de er gået super hurtigt. Jeg ved jo godt, der er gået 10 år, men når jeg tænker over det, så kan jeg godt tænke sådan lidt, hold da op, hvor blev de lige af? Så jeg er ikke færdig. Når I kigger tilbage på tiden, så er det jo sådan, at vi har haft en meget samarbejdsvillig kommunalbestyrelse. Og det er selvfølgelig også borgmesteren, der ligger linjen, og nu har du den sidste periode jo næsten haft, eller du har haft absolut flertal, men også i perioderne, og det har jeg lige læst mig til, der er helt tilbage til 60 år, har man faktisk haft en samarbejdspolitik, der går på den der Lyngby-model. Og den er jo kommet lidt tilbage efter, at den har været ude i 4 år, da det var Venstre, der havde magten. For ellers har I jo haft magten i kommunen lige siden 1950. Og der synes jeg jo i hvert fald, at det er rigtig vigtigt med et samarbejde. Hvordan har du det med, at du lige pludselig sidder med et absolut flertal og faktisk kan bestemme selv, men ikke gør det? Det er jo et helt bevidst valg. Jeg ser jo allerede lige efter valget, da vi sad med det absolutte flertal, at min ambition er, at vi aldrig får brug for det. Ja. For jeg synes jo, at der er noget godt og noget solidt i, at vi samarbejder bredt. Jo flere vi er bag beslutningerne, jo flere af borgernes synspunkter får vi også bragt ind i debatten. Og det synes jeg er enormt vigtigt. Det har jo været et selvstændigt mål for mig, da jeg tiltrådte som borgmester for 10 år siden, at få genetableret det samarbejde, det brede samarbejde i kommunalbestyrelsen. Og det har jeg arbejdet målrettet på, og når det lykkes, så er det jo også, fordi de andre i kommunalbestyrelsen har været interesseret i samarbejdet. For der er jo 2 ting i det med at have et flertal. Det ene er, at jeg kan sige, at jeg gerne vil have de andre med, men de andre skal jo også ønske at være med. For de kan jo også vælge bare at læne sig tilbage og sige, jamen nu har hun flertallet, så behøver vi ikke tage ansvar. Og det har de heldigvis valgt ikke at gøre, men derimod at sige, at vi vil faktisk gerne være med. Vi vil godt være med til at præge beslutningerne. Det er således, at inden vi lavede det her interview, der sendte jeg en hel del spørgsmål til Sofia. Nogle af dem var rimelig detaljerede, og der er et af dem, det har vi talt, hvor det hedder bæredygtighed og grøn omstilling. Og der har vi ligesom taget det ud omkring træer, fordi jeg synes, det er en vigtig del. Og den er meget aktuel lige i øjeblikket, fordi der er sket nogle træfældninger. Der kan man ligesom sige, at når et træ bliver fældet, så går der lang tid, før det kommer igen. Og vi har også nogle tilfælde tidligere, blandt andet her i nærheden, det nye byggeri på Posthusgrunden, at man faktisk fjernede rigtig mange træer, uden tilsyneladende at have sat dem igen. Har man i sinde at prøve at få rettet op på det ved at lave nogle skovstykker eller noget andet, sådan at man ligesom kunne sige, at vi vil gerne gøre det igen, når vi nu har fjernet de her træer? Jeg tror, hvis man skal forstå hele problemstillingen omkring træer, så skal man i virkeligheden måske gå lidt længere tilbage. Altså allerede da jeg startede som borgmester, der havde jeg jo en bekymring for, at vi er en grøn kommune, og meget af det grønne, det er ikke kun, at vi har dyrehaven og en masse skov og sådan noget. Det er jo også det grønne, vi ser i hverdagen, altså vejtræerne. De er faktisk en meget, meget stor del af vores identitet i kommunen. Men i en meget lang årrække, så har de vejtræer fået lov til bare at vokse. Og det betyder jo, at træer lever ikke evigt, og vejtræer kan ikke have en alt for stor størrelse, for så får de et rodnet, der ødelægger vejen, og de kommer til at være til fare for trafikken. Så derfor så skal man løbende udskifte vejtræer. Men det er faktisk ikke sket, hvis vi ser historisk på det. Så vi har måske i en lang årrække
ladet de træer, der var være, og nydt dem og været glade for dem, men glemt, at en gang imellem så er man nødt til at fjerne nogle træer for at plante nogle nye, sådan så de kommende generationer også har nogle store, smukke vejtræer at kigge på. Så da vi lavede den træstrategi, som vi har i kommunen, så var det faktisk med det formål at sige, at vi er nødt til at sikre en løbende udskiftning af vejtræer, og vi er nødt til at sikre det, vi kalder træbalance i kommunen. Og træbalancen, den er altså helt nede på et regnestykke, hvor hver gang der bliver fældet et træ, så bliver det talt op, og så skal der plantes et andet træ. Ikke nødvendigvis samme sted, for det giver ikke altid mening. Og nogle af de steder, hvor der er træer, som er fældet, så er de jo fældet, fordi de har haft rigtig dårlige vækstbetingelser der, hvor de har været. Det har været svært for rodnettet at komme ordentligt ud. Så nogle gange kan det give mening at genplante andre steder, hvor træerne vil få bedre vækstvilkår. Så der er en mening med det, når træer bliver fældet. Jeg har det jo meget sådan, jeg kunne godt tænke mig, at vi ikke fældede alle træer på en vej på en gang, men at man var i så god tid, at man kunne fælde måske hver andet træ og genplante, og når de så var blevet store, så kunne vi fælde de andre, for så var der hele tiden træer på vejen. Og det er jo noget af det, vi skal snakke om, hvordan vi kan komme ind i sådan et rul. Men nogle gange er det altså nødvendigt at fælde træer, og det er det jo særligt, når træerne er til fare for trafikken. Fordi der har vi jo et ansvar som vejmyndighed og som ejer af vejene, og det er vi nødt til også at tage på os. Men vi skal selvfølgelig plante igen, og vi skal sørge for orientering om, hvorfor vi gør det. Og det er jo noget af det, der er gået galt den her gang, at man ikke har haft en dialog omkring det, og man måske ikke har fået taget stilling til, og var der enkelte træer, som kunne måske bare have stået der et år eller to endnu, inden de var så meget til risiko, at man var nødt til at beskære eller fælde dem. Ja, det er de træer, vi taler om. Det er mest vejtræer, men når man taler om træerne for eksempel på Posthusgrunden, hvor der var rigtig mange træer i forbindelse med byggeriet, eller er det blevet plantet igen? Eller det er jo lidt sværere, for det er jo træer på privat grund. Og vores træbalance, den handler jo om træer på offentligt vejareal og offentlige parker. Men hvordan folk behandler træerne i deres egne haver eller på deres egen matrikel, det har vi jo lidt sværere ved at styre. Og Posthusgrunden er jo en privat ejet grund, så det er jo kun de træer, der er på vores område, vi kan have hånd i hanke med. Og der kigger vi altså meget på, hvad det er, vi fælder og sørger for, at det bliver genplantet. Og når vi giver byggetilladelser, så er der også nogle gange, hvor vi kan stille nogle krav om noget beplantning. Vi går over til et andet spørgsmål omkring det kulturelle miljø. Fordi der må man jo sige, at Kulturhuset i Lyngby, som nok aldrig blev det kulturhus, man havde håbet på, at det er helt klart, at det har været for dyrt, og man skulle prøve noget andet. Det er rigtigt, at der foregår meget kulturelt, men jeg synes også bare, at man bliver nødt til at se på, om ikke der er mulighed for at lave et ordentligt kulturelt center igen på et eller andet tidspunkt, hvor man kan sige, måske også med private midler kombineret med kommunale, og så man kan have et rigtig godt samlingssted. Vi har jo nogle nabokommuner. Er der nogle planer om på sigt at lave sådan noget, fordi så man ligesom har et sted at være, ligesom man havde det trods alt i Kulturhuset? Altså, vi har jo i forbindelse med helhedsplanen for Lyngby Centrum peget på, at det kunne være dejligt at have enten en stor ny musikskole, eller rigtig gerne noget i samarbejde med en virksomhed, altså noget privat. Jeg tror ikke, vi kommer til som kommune at bygge et stort kulturhus eller en teaterscene eller lignende. Selvom jeg vil synes, det var fantastisk at have i kommunen, så må man også bare sige, at det er ikke en kommunal kerneopgave at drive sådan et sted. Og med de opgaver, vi i øvrigt har, og det efterslæb, vi har på bygningsvedligehold på en masse andre bygninger, så er det måske ikke der, vi skal kaste vores energi ind. Men hvis vi kunne finde private, der har lyst til at opføre noget, for eksempel i forbindelse med noget hotelbyggeri eller lignende, så synes jeg, det vil give rigtig god mening. Jeg tror bare også, det er helt afgørende, hvis man skal have et kultursal eller et kulturcenter, at det ikke kun er kommunalt drevet. Problemet med Kulturhuset var jo, at det stod tomt alt for meget af tiden. Så hvis man skal have et kulturcentrum eller en scene eller lignende, så skal det være noget, der kan bruges i dagtimerne af virksomheder, altså kommercielt, og det er i virkeligheden der, man får økonomien til at løbe rundt. Og så kan man en gang imellem have nogle aftenarrangementer, hvor man kan komme som borger og få en kulturel oplevelse. For det er aldrig det, der bliver økonomi i. Så man er nødt til at tænke det anderledes. Det vil vi rigtig gerne lave planrammerne for, men der skal jo også være nogle private, der kan se en forretning i det. Og det må vi se, om der er. Altså jeg kan jo godt savne Kulturhuset. Jeg synes, det var fantastisk, når der var arrangementer dernede, men man må også bare sige, at det var en rigtig dyr bygning at have kørende. Og i forhold til, hvor meget kultur vi fik ud af den, så tror jeg, vi gjorde det rigtige, da vi sagde, at den tid er slut nu. Og vi stod jo også med et lejemål, der udløb, så det var jo også sådan, at det var ikke bare givet, at vi kunne fortsætte. Så kommer vi til et område, som jeg ved godt, at
du har det dårligt med, og det er det, der hedder transport, offentlig transport. Jeg har det rigtig godt med offentlig transport, vil jeg gerne sige. Jeg synes, det er dejligt. Ja, men, jeg ved godt, hvor du vil hen med det. Men når vi nu også snakker letbane, der må vi ligesom se i øjnene, den er her, den kommer, og det er ikke det, vi skal diskutere. Nej. Men det er klart, at vi har også nogle busser, der skal betjene resten af kommunen. Og når man ser på det, så er det jo meget få penge, der er til at drive de busser. Og det, der er problemet, for eksempel sidste gang, man lagde det om, det var, at der var en meget central buslinje, som jeg ved, mange herude fra Virum og Sorgenfri var meget ked af, blev nedlagt. Den, der netop bringer alle ned om Stadsbiblioteket, Friboeshvile, Møllebo og alt det, der ligger dernede. At der blev ligesom fjernet en buslinje dernede. Jeg ved godt, man så ved at lave nogle skift kan få nogle andre busser, men det betyder faktisk, at mange af de busser herude, de kører meget tomme rundt. Indimellem så oplever jeg selv, at den kører næsten halvtom, også i myldretiden. Er der tale om en anden form for mulighed for bustransport, således at man for eksempel kunne køre med nogle mindre busser eller noget mere flextrafik, fordi jeg synes, det er ærgerligt, at busserne kører så meget rundt tomme, som de gør. Altså jeg kan godt forstå spørgsmålet til de mindre busser. Det spørgsmål stiller vi jo også selv rigtig mange gange. Og det vi får at vide, det er, at det er der ikke økonomi i, fordi hvis man kører med mindre busser, så skal man alligevel have nogle af de større busser til nogle andre linjer, og så kommer man til at skulle have mere materiel i virkeligheden. Så det er mere fleksibelt at køre med en halvtom stor bus, end at have nogle små og nogle store busser. Det er jo noget med den helt store busplanlægning, ikke kun i Lyngby-Taarbæk Kommune, men også på tværs af kommuner. Så der er nogle ting, der gør, at det er ikke så simpelt, for ellers er jeg jo enig, det giver jo ikke nogen mening, at vi kører med en stor bus, hvis der kun er få mennesker i den. Ja. Men det er altså noget omkring fleksibiliteten og ruteplanlægningen, og det at kunne sætte busserne ind på forskellige ruter og bruge dem fleksibelt, og dermed også sikre, at busserne kører flest mulige timer i døgnet. Så der er nogle ting der, som er lidt kompliceret. Men der er ikke nogen tvivl om, at når vi ser på, hvor mange penge vi som kommune bruger på offentlig transport, så kommer vi til at ligge rigtig højt, også når letbanen er i drift. Vi bruger faktisk rigtig mange penge på kollektiv trafik, men rigtig mange af de penge, vi bruger, er jo bundet i letbanen. Og letbanen, den servicerer jo kun dem, der skal fra kommunegrænsen ved Gladsaxe og ud mod DTU. Hvorimod der, hvor de fleste af vores borgere bor, nemlig i Virum, det er jo det mest folketætte område, vi har i kommunen, det er Virum-Sorgenfri-området, ja, der har letbanen ingen effekt overhovedet. Og alligevel så kommer det område til at være med til at finansiere letbanen, fordi de busomlægninger, vi laver, de sker jo blandt andet for at kunne finansiere det driftsunderskud, der vil være på letbanen. Det var en af grundene til, at jeg ikke var en tilhænger af letbanen, da beslutningen blev truffet, fordi vi godt kunne forudse, hvad der ville komme til at ske. Det vi prøver at gøre nu, det er jo så at se på, med den økonomi, vi har til busnet, hvordan kan vi så lave det bedst mulige busnet i kommunen, og det kigger vi på for øjeblikket, og det er også ude i noget høring. Jeg tænker, at det vi skal være meget opmærksomme på, det er dels, hvordan laver vi forbindelser på tværs af kommunen, altså hvordan kommer man fra Virum og Sorgenfri til Lundtofte, Hjortekær, og hvordan kommer man til Lyngby, som jo er knudepunktet for trafik. Og det er jo klart, at vi selvfølgelig hjulpet af, at vi har nogle S-togslinjer, som jo selvfølgelig servicerer dem, der bor tæt på stationerne, og som skal til centrum af Lyngby. Men hvis man ikke lige bor ved siden af Sorgenfri eller Virum station, og man ikke lige skal til Lyngby station, ja, så er man jo afhængig af en anden type transport, nemlig busserne. Og det kommer vi til at kigge rigtig meget på, men jeg vil også være ærlig at sige, at jeg tror ikke, at vi kommer til at få et meget, meget fintmasket busnet, for det tror jeg simpelthen ikke er økonomisk muligt med de omkostninger, der i øvrigt er bundet på letbanen. Når vi er ved transport, så ved jeg, at der er rigtig mange herude i området, som er en lille smule kede af, at man har talt om at fjerne muligheden for at lave en rampe ned ved Fremfartsvejen ned til Virumvej. Den har været mange gange på tegnebrættet, og den er aldrig blevet finansieret. Jeg ved godt, man hidtil har selv skulle finansiere den rampe, fordi det er en kommunalt projekt, det der. Men vi er mange, der er rigtig kede af, hvis man fjerner den mulighed. Hvordan har du det med det? Fordi jeg sad forleden til et møde, hvor der også var turistfolk fra området til stede, og der sagde Frilandsmuseet, at de frygtede simpelthen, både for parkering, men også trafik, når nu vi får den første rigtige sæson, hvor Classic Car House er åben, og Frilandsmuseet er åben, og de alle sammen skal ind og besøge de to institutioner. Og der kunne den blandt andet være med til at aflaste hele området om omkring Sorgenfri, bymidter og de frakørsler, der er deroppe. Hvordan er det med det? Fordi vi kan fornemme på det, at man har af hensyn til, at man skal have noget mere plads til det byggeri, der skal være, bliver nødt til at fjerne den.
Og vi synes, det er en rigtig dårlig idé, at man ikke har mulighed for at lave den der. Altså, det bliver der jo lavet nogle analyser på nu. Hvad betyder det, hvis man gør det eller ikke gør det, og laver rampen? Jeg vil ærligt sige, at jeg tror, der er 2 ting i den ramme. For det første, så har jeg svært ved at se, at vi får økonomien til at lave den. Det er rigtig dyrt at lave en sådan rampe. Jeg er også i tvivl om, det kommer til at få den effekt, man ønsker sig. Altså om den simpelthen vil gøre en så stor forskel for trafikken, at det er pengene værd. Jeg tror til gengæld, at vi har rigtig meget behov for, at der bliver flere parkeringspladser op omkring Classic Car House og Frilandsmuseet. Men det er jo noget af det, vi kommer til at kigge på. Hvad giver den største effekt? Jeg tror på, det er parkeringspladserne. Og jeg må indrømme, jeg kører jo ganske ofte i det område. Jeg synes, det er meget sjældent, at der lige præcis på det sted er et meget stort behov for en ekstra rampe. Jeg synes, der er andre steder i kommunen, hvor vi har et større behov for at lave nogle trafikomlægninger, for at få trafikken til at glide. Der er ved at blive lavet en trafikanalyse af det, og vi ser så også med egne øjne her til sommer, hvordan det reelt kommer til at foregå, inden der overhovedet sker noget gået ud fra. Så vi må jo afvente det og høre, hvad man siger. Vi kommer til at se på det. Men som sagt, jeg tror, at mere parkering, det vil til gengæld være en stor aflastning for området. For det er klart, at allerede i dag, og selv uden Classic Car House, der har der jo for Frilandsmuseet været noget run på en gang imellem. Ja. Samtidig så er det jo også sådan, at hvis det er, fordi der er 2-3 weekender om året, hvor der virkelig er pres på, det skal man også passe på, at man ikke udbygger hele sit trafiknet, for at kunne imødekomme lige præcis den spidsbelastning, hvis der resten af året ikke er noget problem. Der har været meget modstand fra Konservative Folkeparti med hensyn til Dyrehavegård og byggeriet derude, i det hele taget at bebygge det. Og nu kan man se, det er jo så i din periode, at der er sket et ret kraftigt byggeri. Og det er jo også et spørgsmål om at udvikle nogle områder i kommunen. Og igen det der balance med og det grønne område, når man fjerner det grønne og så videre. Men man kan sige lige derude, der ligger jo altså også et stort grønt område lige ved siden af, som hedder Dyrehaven. Ikke? Så der er jo ikke, fordi der ikke er grønt derude. Når man kigger på det byggeri, der har været, kunne jeg da godt tænke mig at høre lidt omkring din holdning til, hvordan kan man sikre, at vi ikke får de her klodser fremadrettet? Og jeg ved godt, det er privat byggeri, men kommunen har trods alt en vis indflydelse på det. Jeg synes, det er rigtig svært. Det er altid en kæmpe stor opgave, men også en meget vigtig opgave. Og så synes jeg, det er vigtigt at sige, altså nu sagde jeg, da vi startede, at det her med at have siddet 10 år, i virkeligheden er det ikke så lang tid, fordi tiden går utrolig hurtigt. Og lige præcis mange af de her byggeprojekter, så skal man også huske, at der går lang tid fra de første streger er trukket til et byggeri står færdigt. Så meget af det, vi ser bygget færdigt nu, er jo noget, der er startet længe før jeg startede som borgmester, og noget af det, der bliver igangsat nu, bliver sikkert færdigt mange år efter, hvad ved jeg. Altså, så det er mere for at sige, at der er et langt aftræk i det her. I forhold til Dyrehavegård, da vi valgte at gå med til, at der blev bygget, selvom vi jo egentlig var modstandere af det, så var det jo faktisk, fordi vi lavede et kompromis, hvor vi lavede den aftale, at nu solgte vi noget fra og byggede og fik en arealudvikling der. Til gengæld så friholdt vi resten af arealet, også på den lidt længere bane. Og det er jo sådan, at man nogle gange kan lave politik og sige, okay, dengang havde vi jo ikke flertallet, så vi kunne ikke diktere udviklingen, men vi kunne så præge den, og så kunne vi finde et kompromisforslag. Sådan er det jo også med rigtig mange af de andre projekter, der har været. Hvis vi tager Sorgenfri, altså Hummeltofteparken, så er det jo et projekt, der startede med noget, der var endnu større, endnu vildere, da de første tegninger var der. Og så var der en lang proces og tovtrækkeri frem og tilbage. Og jeg vil være ærlig at sige, jeg synes, vi gav lov til for meget der. Altså, vi kom for tæt på vejen. Vi fik for massiv en facade ud mod Hummeltoftevej. Byggeriet er jo sådan set ganske fint, hvis man kommer ind i gården. Altså, hvis man ser det indefra, så har det faktisk nogle kvaliteter. Og jeg tænker, det er dejlige boliger, og jeg er glad for, at der er nogle mennesker, der har mulighed for at have deres liv der. Men set fra vejsiden, der blev det en for ensartet, massiv mur meget tæt på vejen. Og det er jo en af grundene til, at vi nede ved omkring Nord- og Sydtorvet i Sorgenfri har sagt nej til at lave en lokalplan, der ligner. Fordi vi synes ikke, det er en udvikling, der skal fortsættes. Vi synes, at det er noget andet, vi har brug for. Vi vil gerne have noget, der er lidt mere i en menneskelig skala, som er mere organisk at se på. Basecamp er et rigtig godt eksempel på en lokalplan, som jeg faktisk er rigtig stolt af. Det byggeri er jo i volumen faktisk lige så massivt, som meget af det, vi ikke bryder os om. Men fordi det er bygget, som det er, fordi det har nogle runde former, fordi det på en eller anden måde passer sig ind i landskabet, så synes det ikke lige så voldsomt. Det har faktisk nogle kvaliteter og nogle værdier, som bringer noget til området. Og det er jo noget af det, vi skal arbejde rigtig meget på, når vi laver lokalplaner. Hvordan siger vi så ja til det rigtige? Og hvordan sikrer vi, at den lokalplan, vi vedtager, også bliver det, der bliver bygget? For det er jo det, der nogle gange kan være svært. Det er svært at lave en lokalplan, der er så detaljeret, at vi kan være helt sikre på, hvad det er, der står der, når det er færdigt.
Basecamp er et eksempel, hvor tegningerne og virkeligheden faktisk spiller fuldstændig overens. Men det er meget sjældent, at vi ser det. Hvis man tager kanalvejsbyggeriet nede i Lyngby, så må man bare sige, at de tegninger, der i sin tid, det er jo mange år siden, blev lavet, og det byggeri, der står der i dag, det minder ikke meget om hinanden. Og sådan er det altså nogle gange, at tingene de er svære for til at gå. Har man ikke som kommune mere mulighed for at tilse, at tingene også hænger sammen? Nej, vi har jo en mulighed for at sige, hvor højt må byggeriet være, hvor må byggefelterne være, hvad for et facademateriale skal der bruges. Men inden for de rammer, så har grundejere jo også en frihed til at lave den arkitektur, de selv synes er rar og god. Vi er blevet meget bedre til at lave lokalplaner, der detailstyrer det lidt mere. Da man lavede lokalplanen for Kanalvej, altså det er jo mange år siden nu, det er jo 14 år siden, tror jeg, 15 år siden efterhånden, der havde vi ikke helt den samme erfaring. Noget af det, vi lærte af det byggeri, det var jo, at vi skal huske også at lokalplanlægge for teknikbygninger på tag. Fordi det var jo et af de byggerier, hvor man havde lavet en lokalplan, og så stod der noget om, der skulle være lidt teknik på taget. Det var der ikke nogen, der tænkte så meget over. Og da byggeriet stod færdigt, så havde man en sådan set ganske pæn bygning, men med et blikskur på taget. Jeg forstår slet ikke, hvordan man som arkitekt kan tænke, at det er en super god løsning, men det havde man åbenbart besluttet sig for. Så nogle af de andre byggerier, vi har lavet, for eksempel da vi gav Novozymes lov til at bygge ude i Hjortekær, der gik vi jo ind og lokalplanlagde fuldstændig, hvordan tekniketagen skulle se ud. Så den er jo sådan set en blindetage, altså en etage, der ligner det eksisterende byggeri, og hvor teknikken så ligger inde bagved. Og det er jo sådan, man skal detailplanlægge nogle gange, ikke? Ja, nu tænker jeg også kanalvejsbyggeriet. Så vidt jeg husker, så var det også meget mere træbeklædning på det byggeri, da det blev lavet, og hele facaden var meget mere... Jeg tror mere, det var et spørgsmål om, at facaden var mere terrasseret. Ja. Altså, der var nogle niveauforskelle ned mod Kanalvej. Ja. Og det gav det et lidt mere blødt udtryk, end det, der er kommet nu, hvor det lidt er sådan nogle monolitter, der ligger meget firkantet. Men så længe de holdt sig inden for de byggefelter, der var lagt op, og de højder, der var, så kunne vi sådan set ikke styre det. Så skulle man have planlagt det meget mere detaljeret. Det er jo noget af det, vi også har gjort, da vi lavede lokalplanen for Trongårdens byområde. Der var vi jo inde og planlægge nærmest, hvor meget facadeindryk skulle der være imellem de enkelte bygninger. Lige netop for at undgå, at man kunne lave en lokalplan på baggrund af nogle tegninger, som så fornuftige ud, og så kom bygherre og lavede nogle helt andre tegninger bagefter, som egentlig overholdt lokalplanen. Ja. Så vi er blevet meget mere detailregulerende i vores lokalplaner. Men det er ikke alt, man kan lokalplanlægge. Vi har 2 felter tilbage, som jeg synes lige vi skal røre, som er vigtige. Og det er selvfølgelig ældreområdet, og det er småbørnsområdet. Så er det jo områder, der har været diskuteret til hudløshed. Og det er altid blevet besparet på de områder, sparet væk, og der har været mangel på arbejdskraft både på det ene og det andet område. Og hvis vi tager ældreområdet, der synes jeg, at det er meget ærgerligt i øjeblikket, når man ser på nogle af de institutioner, vi har rundt omkring, eller centre, at der skal løbes så hurtigt for overhovedet at nå tingene. Nu har jeg nævnt et enkelt eksempel for dig på, hvordan man faktisk har måttet skære ned og lave nogle røde arbejdsgrupper, fordi det har været simpelthen et spørgsmål om at gøre det bedst muligt, uden at skulle skære medarbejdere, så har man til gengæld har lavet en bemanding, der har været fuldstændig umenneskelig. Der har jeg noget insiderviden, blandt andet på Solgården, som jo ellers er et udmærket og godt drevet center, men der løb simpelthen for stærkt, og der er ikke det personale, der skal bruges, og jeg ved også fra andre, det er det samme problem, ikke? Jeg ved godt, det er også et spørgsmål om ressourcer og skaffe nok mandskab, og det er vanskeligt og sådan noget, ikke? Men det er jo både urimeligt over for de ældre, men også over for personalet, at der skal løbes så stærkt for at nå tingene. Ja. Har man ikke nogen muligheder? Nu har jeg set andre steder, hvordan man har mulighed for at tage nogle unge mennesker fra skolerne ind og kunne for eksempel bruge noget af den del, de har til at kunne hjælpe de gamle med at få tiden til at gå og få lavet nogle aktiviteter, så man kunne tage noget af det fra de andre, ikke? Altså, der vil være nogle alternative muligheder for mig at se til at få. Det må man jo gerne ude på plejehjemmene. Der må man jo godt vælge at bruge sine ressourcer på en fleksibel måde og ansætte nogle andre faggrupper end plejepersonale. Det man bare skal huske på, det er, hvis det også skal være rart at være ansat som social- og sundhedshjælper i Lyngby-Taarbæk Kommune og gå på arbejde og være på et plejehjem, så er det også rart, at man også har nogle af de arbejdsopgaver, som egentlig bare handler om at hygge om de ældre.
Så hvis vi tager alle de opgaver og giver til nogle skoleelever, som kommer og hygger lidt, og så skal plejepersonalet kun lave plejedelen, så tænker jeg, at vi får nogle job, der ikke er helt så attraktive. Så det er altid en balancegang, bare for at sige det. Ja. Jeg kan jo ikke helt genkende det billede, du tegner af, det er så kritisk derude. Vi er en kommune, der bruger ganske mange penge på ældreområdet, også mere end landsgennemsnittet. Så man kan selvfølgelig diskutere, om vi bruger pengene rigtigt på området, og vi har jo haft nogle udfordringer, fordi det er svært for os at rekruttere personale, særligt uddannet personale. Det er dyrt at bo i Lyngby-Taarbæk Kommune, og derfor så er det svært, hvis man er social- og sundhedshjælper eller assistent, at bo her. Og det er klart, når der så er mangel på arbejdskraft, så kommer vi til at bruge mange vikarer, og det er dyrt, og giver ikke den samme kvalitet i plejen som vores egne fastansatte. Så det er jo noget af det, vi arbejder meget målrettet på, også sammen med FOA, og se på, hvordan kan vi få flere til at gå op i tid af de medarbejdere, vi har, hvordan kan vi rekruttere, hvordan kan vi fastholde vores personale. For jeg tror faktisk, meget af løsningen ligger der. Hvis vi kunne nedbringe sygefraværet, så vil det også gøre en kæmpe forskel. Så jeg tror, der er mange greb, vi kan tage, som kunne være med til at give os en bedre kvalitet i ældreplejen. Men jeg synes også, det er vigtigt at huske, at vi faktisk har nogle super dygtige, velkvalificerede medarbejdere, som gør en kæmpe indsats. Og så er der en gang imellem nogle ting, der går skævt, men der er også rigtig meget, der går godt. Vi har i hjemmeplejen alene omkring 600-700.000 besøg om året hos ældre borgere. Og så kan det godt være, at man kan finde nogle eksempler, hvor det er gået helt galt. Men der er altså også rigtig mange eksempler på, at det er gået rigtig, rigtig godt. Det er bare ikke dem, der fylder forsiden på lokalavisen. Fra den ene yderlighed til den anden, så kan vi gå ned på institutionerne og sige, de små børn. Ja. Der har jeg også læst tilbage på det og set, at der er lavet nogle midlertidige barakker indtil flere af vores institutioner. Og det der med midlertidigt, det har man lidt problem med en gang imellem i kommunen. Og nu er der jo meget fremme omkring, hvordan de her midlertidige barakker faktisk er ved at være ret dårlig stand. Og hvor der egentlig skulle være blevet bygget noget andet. Jeg ved godt, det er også et spørgsmål om, hvor meget man må bygge og så videre og så videre. Ikke? Men hvordan har man tænkt sig egentlig fremadrettet at løse det? Fordi jeg synes også, det har været et problem igennem mange år. Altså der er jo ikke nogen tvivl om, hvis vi tager vores daginstitutioner under et, så har vi en bygningsmasse, der er i alt for dårlig stand. Vi har simpelthen et vedligeholdelsesmæssigt efterslæb. Det gælder jo ikke kun daginstitutioner, det gælder sådan set den kommunale bygningsmasse generelt. Vi ejer for mange kvadratmeter og for mange kvadratmeter i dårlig stand. Vi har mange på institutionsområdet, også mange små institutioner, og det er faktisk dyrt at drifte også bygningerne i de tilfælde. Samtidig så har vi jo lige for øjeblikket i hvert fald haft et stigende børnetal, så det er også svært at tage bygninger ud af drift, fordi så mangler vi jo pladserne. Og det er jo der, hvor man så nogle gange ender i de her midlertidige løsninger med noget pavillonbyggeri, som jeg bare er nødt til at sige, sagtens skal have en høj kvalitet. Når det er midlertidigt, så handler det ikke nødvendigvis om bygningens beskaffenhed. Det handler også om det plangrundlag, den står der på. Altså de rammevilkår, der er omkring selve det at etablere en institution, hvor det kræver noget andet, når det er en permanent institution, end det gør, når det er midlertidigt. Men det er klart, det er jo ikke en god løsning, fordi det er jo også et ressourcespild at lave noget, som skal flyttes igen eller laves om. Vi vil jo egentlig helst bygge permanente nye institutioner. Det er bare ikke super nemt. Nu var vi før inde på det her med, hvor meget kan der bygges i kommunen, og hvordan passer vi på de grønne områder. Det vil vi jo rigtig gerne. Men hvis der skal bygges nye daginstitutioner, ja, så kommer vi jo til at gøre indhug nogle steder. Der er en fortætning for at få plads til daginstitutioner. Og det vi oplever, det er, at der er rigtig stor modstand, hver gang vi finder et sted, hvor vi måske kunne lave en daginstitution. Så er der mange protester, og det gør, at det tager lang tid. Og nogle gange er vi også nødt til at sige, okay, det var ikke en god idé, vi er nødt til at finde en anden løsning. Så tager det jo tid, inden man når frem til det. Lige nu der arbejder vi jo med nogle helt konkrete nye institutioner, som vi er ret langt i planlægningen med. Både i Virum, også ude i Lundtofte, og på sigt også ude i Hjortekær. Og jeg tror, det er løsningen. Vi er nødt til at bygge nogle nye, større institutioner, og så kan vi forhåbentlig få taget nogle af de institutioner, der er i dårlig stand, ud af drift, i hvert fald i en periode, og så kan man overveje, om de skal reetableres, altså om de skal rives ned og bygges nyt, eller om de skal renoveres, eller hvad man kan gøre ved dem, eller om vi slet ikke behøver dem længere. Men jeg tror, forudsætningen for at få taget noget ud af drift, det er, at vi først får bygget noget nyt, så vi har et sted at flytte børnene hen. Fordi vi har jo et pres på pladserne. Vi er faktisk så presset, at vi sidste år valgte at åbne en udflytterbørnehave. Det er jo lidt mærkeligt at gøre det i en kommune som Lyngby-Taarbæk, hvor vi har så mange grønne arealer, hvor børnene sagtens kan komme ud. Udflytterbørnehaver, det er sådan noget, man forbinder med Stenbroen og København, og nu skal de ud og komme på græsbørnene. Det kan de jo sagtens komme her. Men fordi vi var så presset på pladserne, så havde vi lidt valgmuligheden imellem at presse flere børn ind i de eksisterende rammer, lave flere pavilloner, eller vælge at overtage en institution i en anden kommune, sætte den i stand, og så lave en busløsning. Og det er jo faktisk den busløsning, som også er koblet på den grønne legeplads, hvor vi sidder nu. Ja. Hvor vi kører børnene til Værløse til en institution, der hedder Jordbærhaven, og som er rigtig dejlig.
og det fungerer. Men det er klart, selvfølgelig vil vi gerne have, at børnene kan gå i daginstitution her i Lyngby-Taarbæk på sig selv, og det er også ambitionen. Og det er også, så kan man sige, det er lidt en midlertidig løsning, det her i hvert fald indtil videre. Det er det, ja. Men jeg synes, det er en midlertidig løsning, som på mange måder er bedre end noget af det pavillonbyggeri, vi tidligere har brugt som midlertidige løsninger. Jeg synes faktisk også ud fra en ressourcemæssig betragtning, at det giver mening, fordi det var jo en institution, som en anden kommune ikke længere havde brug for. Så bygningen stod der jo. Ja. Og så er det jo rigtig fint, at vi kan bruge den, i stedet for at vi bruger ressourcer på at bygge noget nyt, som kun skal stå nogle få år, og så rives væk igen. Ja. Nu har du siddet 10 år, så vil jeg jo godt vide, hvis du sådan skal se tilbage på de 10 år, er der noget, du virkelig har fortrudt, du har været med i, og der er sket inden for de 10 år? Der er selvfølgelig ting, hvor man tænker, det kunne godt have endt heldigere. Jeg vil være ærlig at sige, at byggeriet på Hummelshofte, sådan en gammel politistation grund, det er et af dem, hvor jeg tænker, det var super svært at lande den anderledes, sådan som mandaterne lå, og sådan som historikken havde været. Men jeg ville nok alligevel godt have haft, at vi havde stillet nogle andre krav til i hvert fald facaden mod Hummeltoftevej. Ja. Det synes jeg er ærgerligt, for det er jo noget, der kommer til at stå i rigtig mange år, og det lærte vi noget af herunder, at vi ikke skal lade os presse af bygherrer, som siger, at ellers lader vi bare ting gå i forfald. Det må de så sige. Men der lå vi også presse til en lokalplan, som jeg egentlig ikke tænker har været den helt rigtige for området. Det er jo i virkeligheden også gået ud over Sorgenfri Torv på den anden side, ikke? Fordi man ligesom har lavet skræmmebilledet derovre. Altså, man kan sige, at det der er udfordringen, det er jo, at processen startede, som den gjorde, og på et tidspunkt, hvor man gerne ville have noget meget markant byggeri, og så er det jo svært, når man har stillet nogen noget i udsigt, så er det svært at trække det i land igen bagefter, og derfor blev det en rigtig svær proces. Ja. Men der skulle vi nok have valgt at være lidt ligeglade og sige, at vi er nødt til at lave helhedsplanen for hele området, i stedet for at vedtage først den lokalplan, og så måske bagefter noget for Nord- og Sydtorvet. Ja. Der skulle have været lavet et greb på det hele. Ja. Og så må det have taget den tid, det tog. Men altså, det er jo ikke noget, man kan lave om bagefter, og det... man kan lære af det til en anden gang, og så være lidt mere hård i filten, og det er jo en af grundene til, der er jo, altså, jeg vil sige, hvis du snakker med developere sådan rundt omkring, der nogle gange kommer i byen, altså, jeg tror ikke, de synes, vi er nemme. Nej. Og der bliver sagt nej rigtig meget. Men det er jo lidt belært af erfaringerne, og det er jo også en af grundene til nede ved filmstudierne nede i Lyngby. Der har man jo også et ønske om at bygge boliger fra ejers side, og der har vi jo sagt nej. Det har vi gjort mange gange, og det har vi gjort meget tydeligt, og det er de selvfølgelig ikke begejstrede for. Men belært af erfaringer, så tror jeg også bare, at vi er der, hvor vi siger, men vi skal ikke lade os presse til at sige ja til noget, bare fordi de siger, men så... Hvis jeg vender spørgsmålet om og siger, hvad er du så stolt over inden for de sidste 10 år, som du synes som borgmester, du har gjort godt, og hvad et projekt, eller hvad du må synes? Altså i virkeligheden, så tror jeg ikke, at der er så mange... Altså, jeg er ikke sådan en fysisk ting, jeg tænker, det er lige den, jeg er rigtig stolt af. Det, jeg er rigtig stolt af, det er sådan set det samarbejde, vi har fået i kommunalbestyrelsen. Jeg er stolt af den måde, vi bedriver politik på i Lyngby-Taarbæk Kommune. Det, at vi kan sætte os ned og snakke om tingene. Det, at vi kan blive enige på tværs. Det, at vi kan bygge broer. Det er jeg faktisk rigtig stolt af. Det er ikke noget, der kommer af sig selv. Og det er noget, som jeg synes er med til at skabe mere robuste beslutninger. Og det er jeg faktisk rigtig stolt af. Jamen, så er vi på det tidspunkt, hvor vi skal til at sige tak og slutte. Jamen, tak fordi jeg måtte komme. Ja. Og dejligt at sidde her på den grønne legeplads. Her har jeg jo leget rigtig meget som barn. Ja. Og sidde og hygget mig mange eftermiddage efter skole. Så det er dejligt at være tilbage igen. Ja. Jeg siger tak, fordi du vil deltage, og ønsker hermed rigtig godt nytår. Jamen tak, og i lige måde godt nytår. Og godt nytår til alle, der ser med. Ja.